Velkommen til Poolsnacks fredag. Vi er i gang igen. I dag der skal vi have tilsat klor i vandet. Vi har allerede taget en test af den her, at klorindholdet i det her, og der er i den her pool, og der er ikke noget klor i. Og vi kunne godt tænke os at have et klorindhold på mellem 1 og 1,5 mg per liter. Og vi har taget noget klor med, som vi kan se her. Den er 70 G. Og ifølge anvisningen, jamen, så skal vi tilsætte mellem 20 og 30 gram per 10 kubikmeter vand dagligt, for at få et klorindhold på mellem 1 og 1,5 milligram per liter. Og måden vi gør det på, jamen det er jo, vi tager låget af her, eller det er selvfølgelig sådan, man kommer ned til kloren. Og hernede, jamen der ligger et målebær hernede. Og i den her pool, der er der ca. 80.000 liter vand i, det vil sige 80 kubikmeter. Og formlen sagde jo, at vi skulle tilsætte mellem 20 og 30 gram til 10 kubikmeter vand. Og nu har vi jo 80, og det betyder, at vi skal sige 20 gange 8, det giver 160 gram. Og i sådan et her bære, jamen der er ca. 125 gram. Og det betyder jo sådan ungefær, at vi skal bruge omkring 1,5 bære af de her. Jeg tager først og fylder min spand med vand. Sådan her. Og så tager jeg den her og kigger på, hvor meget jeg har fyldt i. Det var 1. Lidt mere. Sådan der. Bum. Cirka 160 gram klor. Og så har jeg jo allieret mig med mit piskeris igen. Hjemmelavet. Lækkert piskeris. Og nu er det klor, vi skal til at blande her. Det er ikke fordi klor den ætser helt vildt, eller det skal selvfølgelig huske at skylle hænderne, hvis vi får det på os. Men I skal tænke på jeres bukser og jeres sokker og jeres sko, når det er, fordi det afbleger jo en del. Så inden I går i gang med den her helt vildt og blodet, jamen, så hold lige lidt afstand og husk lige at justere ned, så den ikke kører på max gas. Men ellers ja, så kører den. Alternativet til den her, hvis I kan høre, hvad jeg siger, mens den her den kører, jamen det er at bruge en pind til ligesom at få rørt det rundt. Nu kan vi ikke have, at videoen den tager 10 minutter, så derfor har vi valgt at tage det her piskeris. Men den er allerede faktisk, hvis I kommer hen og kigger ned i her, så kan I se, at kloren allerede har oplevet sig selv nede i det her poolvand. Og om lidt, så skal vi tilsætte det i poolen. Jeg husker lige at skylle den her. Bum. Og så tilsætter man jo kloren, den tilsætter man helst foran indløbsdyserne. Og det er nede den herinde. Kom. Sådan, så er kloren tilsat, og årsagen til, det kan jeg måske lige fortælle, årsagen til, at man helst gerne lige vil blande kloren op, inden man tilsætter det, jamen det er fordi, hvis man bare smider kloren i, jamen så kan det også afblege duen, det kan også afblege poolen. Så derfor er det en rigtig god idé lige at bruge lidt tid på lige at blande kloren ordentligt op, sådan så det er, når det bliver tilsat, at det ikke ligger i sådan nogle klaser. Og ellers, hvis det er sket for jer, jamen så må I lige tage børsten, og så lige børste kloren væk, sådan så den kommer ordentligt ud i vandet. Det var egentlig ret let. Det er noget, der skal ske næsten hver aften, vil jeg sige. I hvert fald, når poolsæsonen er i gang. Så det er fast arbejde. Det var alt herfra denne fredag. Ha' det godt. Hej.